Så det du skal gøre i øvelse 1 er at tage pen og papir frem. Og så skriv ned alt, hvad du drømmer om at have i dit liv. Og du skal bare give dig selv lov til at drømme vildt. Det vi ofte gør, er at vi tør ikke at drømme, fordi vi er bange for at opleve den her skuffelse. Dyb skuffelse. Også at opleve over, hvor langt vores drømme er fra vores nuværende liv, og så begynder vores nuværende liv at gøre lidt ondt. Og derfor tør vi ikke pakke vores drømme helt ud. Fordi vi er bange for den her smerte, det så vil forårsage. Men det jeg vil sige til dig, det er, hvis det at pakke din drømme ud åbner for en smerte, så var smerten der allerede. Den har bare lagt og ulmet i underbevidstheden. Det eneste du kan få adgang til, det er noget, som du hele tiden har haft med dig. Og det har du garanteret oplevet. Hvis du som barn var meget skuffet over, at du sjældent fik, hvad du vil have, så vil den skuffelse komme op til overfladen, og det er faktisk kun et godt tegn. Du skal ikke kvæle dine drømme for at undgå at opleve en tristhed eller en skuffelse over, at det ikke er i overensstemmelse med det liv, du lever nu. Tværtimod vil det at pakke dine drømme ud åbne op for en stor mængde begejstring. Så bare venter på at poppe op. Begejstringen over, at jeg kan drømme igen. Ligesom da du var barn, og du drømte om, hvad du vil være, eller hvad du vil skabe. Den her barnlige begejstring vil jeg gerne have, at du får adgang til igen, ved at give dig selv lov til at drømme vildt. Så du skal forestille dig, at du har alle de penge i verden. Hvad vil du gerne opleve? Hvordan ser din hverdag ud? Hvordan ser dit liv ud? Så du skal virkelig give dig selv lov til at drømme løs i den her øvelse. Og pakke dine drømme ud. Især de drømme, som har været pakket væk i årevis. Måske pakker du dem væk, fordi du mistede troen på, at det kunne lade sig gøre. Alt kan lade sig gøre. Men nogle gange, hvis noget ikke lader sig gøre, er det fordi enten var vi ikke et vibrationelt match til det, så dine følelser og din tilstand var ikke et match til at kunne gøre det til virkelighed. Og det vil du lære i løbet af de her 21 dage, at blive et match til. Eller også var det fordi, der var noget endnu bedre i vente. Noget du slet ikke kunne forestille dig. Men i denne her øvelse skal du pakke din drømme ud. Giv dig selv lov til at drømme vildt. Nogle måder, det kan hjælpe dig på, er enten ved at kigge på, okay, hvis du havde alle de penge i verden, hvad vil du så gerne have? Hvis du levede i et pengeløst samfund, hvor du ikke behøvede mellemledet penge for at få, hvad du gerne vil have, hvad ville du så gerne have eller opleve? Hvis du fik 300.000 kroner i dag, hvad ville så være noget af det første, du ville gå ud og købe? Hvis du om 30 dage fik 1 million, hvad vil du så bruge det på? Hvilke drømme har fulgt dig allerlængst? Så hvad er nogle drømme, som stadig er på vej til at blive til virkelighed, som du har haft i rigtig mange år? Altså nogle drømme, som ikke er gået væk af sig selv. Når du er færdig med at lave den liste, så vil jeg gerne have, at du finder ind til følelsen af det. Så hvordan føles det her? Så lad os sige, at du skriver ned det her helt specielle, fantastiske hjem, du gerne vil have. Hvordan føles det, når du kigger på det i dit indre øje? Hvordan føles det at være i? Så skriv følelsen ned. Kom ind til følelsen af, hvordan føles det her? Og der vil være mange forskellige følelser. Så det kan være følelsen af at føle mig hjemme. Følelsen af, at mit hjerte bare åbner sig. Følelsen af glæde, af begejstring. At hårene rejser sig på mine arme, fordi der er så smukt. Wow, følelsen af at gå ud til baghaven, og så er der bare den smukkeste sø, som jeg kan kajakke på. Og
Og nogle gange kan det være, at du ikke har ord for følelsen, men du bare kan mærke det på din krop. Så prøv så vidt muligt at sætte nogle ord på, eller en på, eller tegne en tegning af, hvordan det føles. Sådan for at bogmærke følelsen. Du kan også bogmærke den ved at tappe dine fingre sammen. Og virkelig registrere, hvordan det føles. Og så gå videre til det næste ønske. Så lad os sige, det er en partner, du gerne vil manifestere. Hvordan føles det at være sammen med den her person? Hvad er den følelse, du bare glæder dig til at opleve med den her person? Og hvis du kommer i tanker om en oplevelse, altså for eksempel, jeg glæder mig sådan til, at vi skal rejse sammen. Så at rejse hører ind under del 1, og så spørger du dig selv, hvilken følelse vil det give mig at rejse? Altså hvordan føles det her at rejse? Det føles som frihed. Så er frihed den følelse, du skriver ned. Det samme med, hvis du gerne vil manifestere din egen bil. Hvordan vil det føles? Og hvis det er frihed, så skriv det ned. Så sørg virkelig for, at under kolonne 2, så er det følelsen og essensen af, hvordan det føles, det du skriver ned. Og så tryk på pause, så du kan fortsætte i dit eget tempo. Og så prøv at se noget, der går igen. Prøv at se et mønster i det. Så det kan være, at der er nogle følelser, som går igen rigtig mange gange. Find den følelse, som går igen allerflest gange. Og så noter den ned under kolonne 3. Bed om du kan tage alle de her følelser, og så koge dem ned til én følelse. Og det vigtige er, at de her følelser, de her nøgleord, er nogen, der bare vækker en yes-følelse i dig. Hvis du ikke kan komme i tanker om en følelse, så beskriv det så bedst du kan. For eksempel følelsen af gåsehud. En wow-følelse. Følelsen af Find dit eget ord, som bare virkelig giver mening for dig. Det er det vigtigste. Hvis du ikke kan finde et dansk ord for det, så se om du kan finde et engelsk ord, du kan bruge i stedet for. Så her til sidst har du forhåbentlig essensen af, hvad du virkelig vil have. Kom ned til nogle få følelser, altså essensen af, hvad du virkelig vil have. Det du virkelig vil have. Essensen af det er et match til din frekvens og essensen af, hvem du er, når du er i din essens. Så for mig er det begejstring. Det er den følelse, jeg vil bruge i løbet af de her 21 dage. Jeg vil gerne have, at hvis du har en anden fortolkning af ordet begejstring, prøv at mærke følelsen af begejstring i din krop lige nu. Og giv den følelse en positiv fortolkning, sådan at det bare føles godt. Sådan at du ikke afviser ordet eller afviser de her øvelser i de 21 dage, fordi der er et ord, som trigger dig. Så det kan være, at du som barn fik at vide, at du skal ikke være alt for begejstret, eller det er barnligt at være begejstret. Og så har du afvist ordet begejstring, og føler, at det er barnligt eller useriøst at være begejstret. Og det er noget, du ikke bør være, når du er nogen 40 år, eller hvad pokker. Det er ikke noget, du behøver at holde fast i længere, bare fordi der var nogen, der mente det engang. Du kan skabe din egen fortolkning af, at det at være begejstret, det er livgivende. Det er sjovt. Det giver dig bare lyst til at være i live igen. Det giver dig lyst til livet. Det giver dig lyst til at se, hvad du er i stand til i løbet af de her 21 dage. Så din opgave i løbet af de her 21 dage er at følge den følelse, og virkelig bade i den følelse, som er dine nøgleord, dine nøglefølelser og essenser, hver evig eneste dag.
Så det du skal i løbet af de næste 21 dage, det er at indrette dit liv ud fra de her nøgleessenser. Sådan er din to-do-liste. Det, der er aller vigtigst på din to-do-liste, det er ikke længere at få ting gjort, sådan at du kan få en følelse af, at du har været produktiv og så have god samvittighed. Det, der er på din to-do-liste nu, det er, gør det, der begejstrer dig allermest i et hvert øjeblik. Når du gør det, så kan jeg love dig for, at hele dit liv vil transformeres. At du vil omdesigne dit liv, så det bliver begejstrende. Du vil begynde at blive en magnet for, at din drømme bliver til virkelighed. Fordi du er blevet en ny version af dig. Så du har åbnet op for så meget begejstring, at du nu er et match til dine drømme. Det vil betyde, at dit liv vil se helt anderledes ud. Så du skal følge din største begejstring i et hvert øjeblik i de næste 21 dage. Og jeg vil vise dig eksempler på, hvordan det ser ud for mig. Hvordan du vender din tilstand fra at vågne op, og så føle dig blar og tilpas. Du kan slet ikke komme i tanke om noget som helst, der vil begejstre dig, andet end at lægge dig til at sove igen. Der var den. Så skal du lægge dig til at sove igen. Men hvad så, hvis det ikke er muligt? Hvad så, hvis jeg skal møde på arbejde på et eller andet tidspunkt? Så spørger du dig selv, hvordan kan jeg gøre det allermest begejstrende eller nydelsesfuldt? Hvordan kan jeg gøre det sådan, at det bare vil føles lidt bedre? Hvordan kan jeg få det til at føles bedre? Og det kan være, at du kan lege lidt med, hvad kunne jeg tage på, sådan at det vil føles bedre? Hvad, hvis jeg lagde make-up på og satte mit hår op? Hvordan vil det føles? Hvad kunne jeg lytte til i bilen? Er der noget, der bare kunne vække min glæde og bare gøre, at den her dag pludselig føles bedre? Kunne jeg tage et eller andet med for at glæde andre? For at gøre det til en dejligere dag for os alle sammen? Hvad kunne jeg gøre for at vende det her og så gøre det til en lidt bedre dag? Du kan også kigge på, hvad vil begejstre mig mest at spise til morgenmad? Så stol på den begejstring. Og lad din samvittighed blive pakket langt væk. Medmindre du virkelig ikke kan pakke den væk, så vil det få konsekvenser bagefter. Så inden du står ud af sengen hver morgen, så spørger du dig selv, hvordan vil det begejstre mig allermest at starte min dag? Hvad vil begejstre mig at starte min dag med? Hvis du ikke kan komme i tanke om noget, så spørg dig selv, hvad vil begejstre mig at få gjort i dag? Og så skriver du alt det ned. Og så kan det være, at det vil begejstre dig at få gjort dit hjem rent. Og så starter du med det. Og når du gør det, så får du rusket op i nogle stagnerede energier, som vil føre til, at først og fremmest så føler du dig super begejstret bagefter. Og har følelsen af, nu føles det lækkert at være i mit hjem igen. Og måske vil du, mens du gør rent, få nogle idéer til dit næste skridt. Sørg for, at det føles begejstrende at gøre rent. Så selve processen føles begejstrende. Så hvordan kan jeg gøre det begejstrende at gøre mit hjem rent? Det kan være ved at lytte til et eller andet på YouTube, eller ved at lytte til nogle audios, lytte til et eller andet musik, der føles begejstrende. Så spørgsmålet er altid, hvad vil begejstre mig allermest, og hvordan kan jeg gøre det her endnu mere begejstrende? Hvis begejstret ikke er dit ord, så erstat det med dit eget ord. I bund og grund så handler det bare om at hele tiden at række ud efter det, der vil føles lidt bedre, og det, der vil føles lidt bedre. Og det er nogle kritikere, som vil sige, det er, at hvis vi bare hele tiden gør det, vi har lyst til, så vil der jo aldrig komme penge på bordet, eller så vil vi jo aldrig gøre det, vi skal. Til det vil jeg sige, at der begynder at komme penge fra andre uventede kilder. Og fordi at det at følge din begejstring i et hvert øjeblik vil omdesigne hele dit liv, så kan det betyde, at det pludselig betyder, at der kommer flere penge herfra, hvor du havde forventet, at det kom herfra. Så er det vigtigt, at du ser det som et tegn på, at det her er et match til din drøm, og ikke det, du troede, det burde være. Vær virkelig åben over for, at pengene kan komme fra kilder, du slet ikke havde regnet med. Vær åben over for, at ting vil ske i løbet af de her 21 dage, som du slet ikke havde regnet med. Men helt ærligt, jeg havde sgu på ingen måde regnet med, at jeg ville ende med at blive boende i Californien. Jeg troede, det kun skulle være en 30-dages ferie. Jeg endte med at blive boende. Det var en kæmpe stor begejstring. Det var en kæmpe stor drøm, der gik i opfyldelse. Så jeg har oplevet virkelig magiske ting ske ved, at jeg fulgte min største begejstring.
kunne mærke på min begejstring, at det ville føles meget mere begejstrende at booke min flybillet til 30 dage i stedet for 10 dage. Jeg stolede på min begejstring. Og det sjove var, at efter 11 dage i Californien, så vidste mig og Daniel, at jeg ikke ville vende tilbage til Danmark og bo. Og efter 21 dage, så friede han, hvilket betyder, at jeg kunne blive boende her. Så det, at du har begivet dig ud på den her rejse, det betyder, at du er klar til, at drømme går i opfyldelse. Du er klar til at leve det mest begejstrende liv, du kunne forestille dig. Du er klar til, at magiske ting kan ske, at ting, du ikke havde regnet med, at drømme, du ikke engang kender noget til endnu, kommer til at vise sig for dig. Og at du vil vågne gladere op om morgenen, ved at du følger din begejstring i hvert øjeblik. Og være virkelig sensitiv overfor, når du er i gang med at gøre noget, som når du startede med det, så føltes det begejstrende. Og så halvvejs, eller til sidst, så føles det ikke begejstrende længere. Og så har du det her drive til, at jeg skal gøre det færdigt, tag en pause. Hvis du oplever det i løbet af din dag, at din dag startede helt vildt begejstrende, og så føler du dig træt om eftermiddagen, og du bare har lyst til at tage en lur, så tag en lur. Tag så mange lur, du overhovedet kan, for at finde din balance igen. Så vil du måske opleve, at du vågner op for den her lur, og bare føler dig så glad og tilfredsstillet. Du vil også have brug for mindre mad, når du sørger for at give dig selv de lur, de pauser, du har brug for. Fordi ofte så åbner vi køleskabet, når det vi i virkeligheden har brug for, er en pause. Så jeg håber, du er fuldt ud rustet nu til de 21 dage, og jeg vil guide dig hver dag i de 21 dage. Og hvis du har spørgsmål undervejs, så stil dem til mig. Og ræk ud, hvis du har brug for hjælp. Hvis du kan mærke, at der er store blokeringer i vejen, så book en session, så du kan rykke meget mere. Det, der sker, når vi booker en session eller investerer i os selv, når vi kan mærke, at det her har vi altså brug for. Det gør bare, at du åbner op for, at pengene kan komme tilbage til dig via en anden kanal. Så jeg glæder mig til at være din rejseguide, din turguide i de her 21 dage. Vi ses.